så er det rigtig meget nemmere, at vi snakker engelsk til hinanden, fordi jeg er ikke god til hollandsk, og de er ikke god til dansk, og så fremdeles med alle de andre nationer. Den vi har, der kommer op ad bakken hernede, det er så den eneste tyskbyggede dampmaskine, vi har her. En Kemna, bygget i 1918, den er faktisk bygget under og til 1. verdenskrig. Den kaldes en kanonentrækker, altså en kanontrækker. Og det har jo været lige præcis der, hvor man forlod dampen og gik over til at bruge forbrændingsmotorer. Den har ikke været ude at køre rigtig længe. For 10 år siden blev den fundet af de herrer, der står oppe på maskineriet. Og de har så brugt tid og rigtig mange penge på at restaurere den. Den blev faktisk fundet i Ungarn, og den var fundet som et lig, altså noget, der var smidt ud. Det er herret, der kører den. De har også selv restaureret den fra 1913. Og det er jo en såkaldt showmans-traktor. De findes i forskellige variationer her på pladsen. Og ideen var altså, at man spændte tivoliet eller cirkuset bagefter, 3-4-5 vogne. Så tøffede man rundt fra by til by, når man var kommet frem. Så koblede man en stor rem op på dynamoen foran, så kunne den lave strøm til tivoliet. Og showman, det er jo ikke andet end at det er direktøren i cirkuset. De forskellige maskiner kæmpede om at være flottest. Derfor er der en masse messing og pudset til kassere på, og naturligvis et tag. Der er også en høj skorsten, som ligger på toppen af taget. Den bliver sat op, når man er kommet til Tivoli, så røg og sol kan komme væk fra Tivoli. Nu siger Hendrine, så er det fordi, at alle maskinerne her næsten har et navn. De forskellige ejere har døbt dem. Nogle kører med det oprindelige navn, andre har givet dem nye kalamiteter. Og nu kan Per i dampbilen ikke vente længere. Det er det, jeg kalder motorbølle af værstads skuffe. Vi kan lige blive ved Helge, en Avelinger og Porter. Damtraktor bygget i 1927. 29, så altid fejl. Og det er sådan set det eneste kørende eksemplar i Danmark af den type traktor. Vi har nogle flotte damtrumler, som Damtrumleklubben har taget sig af. Og ellers er der bare den her tilbage. Helge tog den hjem fra England for 10 år siden, og det er vel efterhånden også blevet både 12 og 13 år siden, og har brugt rigtig meget tid på at få den kørende igen. En landbrugstraktor. Vi kan se nogle af de klimaer hernede, de har bundet på det. Her har vi, som de omrindelige var, uden gummi. Så findes der sådan en spadekører, man kan sætte på, så de også kan køre ude i jorden. Og så er der selvfølgelig det, at fyrbøder og fører har tidstypisk tøj på. De står med et lille lokomobil, og de blev simpelthen så fascineret af dampmaskineriet, der kunne køre selv, så de kiggede med lys og lygte, hvor de kunne finde en damptraktor, de havde råd til at købe. I Amerika fandt de den her Nicholas Shepard Battle Creek, og den er bygget i 1918. Den havde stået på en gård siden 1930 og så forfærdelig ud. Gutterne fik den hjem til Sverige i august sidste år og har brugt mindst 10 timer hver dag lige siden, og for 3 uger siden kunne den køre selv og blive godkendt. Og så var det bare om at få læsset på en lastbil og komme til veterantræffen. Meget interessant. Her kan I se forskellen på engelsk design som helhed og amerikansk design. Så kan vi lige sætte ham motorbøllen over. Stanley Steamcar. Altså en dampdrevet bil. Dem var der rigtig mange af rundt omkring, mest i Amerika. I perioden 1905-20. Den samlede vægt for hele ekipaget er 23 tons. Thank you.
som det har været for 100 år siden, hvor de skal over de store bjergkæder. Men nu... Så kører de skidt maskinerne og parkerer hernede. Så kan I tage et billede af dem sammen. Så må det være en, hvor det er op til skidt. Det eneste sted i Skandinavien, hvor jeg kan være så heldig at møde så meget med den lille vist frem, er sådan nogle fantastiske entusiaster. Er også en Tivoli-maskine, og den er bygget så langt tilbage som i 1913. Og når I nu ser på dem, så er de jo udstyret med pudset messing og flotte staferinger, en fantastisk maling. Og det var simpelthen fordi de forskellige Tivoli-folk, de kappedes om at have de flotteste maskiner, for de skulle stå midt inde i Tivoliet for at lave strøm til alle forlystelserne. Så det var ikke noget, man gemte væk under nogle plader, og så de står over i hjørnet og brumme, og de deltog simpelthen som en del af Tivoliet. Jamen, de havde jo stort set kun liggende og flydende på hver gadehjørne. Jeg kan så se, hvis I kigger på siden her, hvor der står, hvad hastigheden er, den kan køre 8 miles i timen, hvis den har gummidæk, og nedunder står der 5 miles i timen, hvis de kører på jernet. Det lyder jo lidt underligt at køre på jernet, men som man også kan se, en del af maskinerne her har fået gummibelægning på, og det er selvfølgelig fordi, vi har asfaltveje i dag. Før i tiden, hvor det var grus eller jord, der havde man brug for jern med stort mønster i, og betød ikke noget, at de afsatte store spor, når man gør det. Her har vi så Princess Maud, der er på vej ned af den store bakke. Jeg skal jo så måske også lige fortælle, at sådan noget som bremser, det er der ikke så meget af på sådan en dampmaskine. Man bremser simpelthen ved, at man vender dampens retning ind i cylinderne, så man simpelthen når stille. Der er så også godt se, hvad der så sker også. Sådan.
bor i Langeskov, hvor Helge, som står ved roret, har restaureret den. Taget den hjem for 10 år siden, som en gammel bukker her, der har brugt rigtig meget tid på at få den i år. Nu så er han lige et par vigtige børn med op her. Det er ordfører Bøsgud, hvor man sådan, de er kaninvinder. Sådan. Så har vi her prinsesse Moot. Det er jo ikke matador-agtigt det. Hvis vi stryger prinsesse, så kender vi da ordet Moot. Det er gennepiner, en lille cirkustraktor. Og jeg er ikke for at se, hvornår hun er bygget. Det kan jeg få at vide. Her kan vi se. Jeg spurgte lige førende. 1918, altså lige efter 1. verdenskrig. Og I kan se, hvor fantastisk den er staferet, malet, pusset af verdens ting og sager. Sådan. De kommer helt fra Scarborough. Og det er så oppe nordpå i England, hvor der er et fantastisk kæmpe Tivoli-museum, ejet af G. Atkinson. Det var sådan, at der skal lige en Tivoli-bind. Det er en arbejde, så er den flotteste maskine. For maskinen skulle stå til at bygge Tivoli og drive det hele. Så det var med messing, det var med lys på om aftenen, pudsede kovertøj. Det hele taget er fantastisk. Så kan vi lige gå over på den anden side. Her har vi så endnu en amerikaner. Minneapolis. Bygget i 1911. Den her Chris, som ejer den. Traktortræk i går, og det vil han også gøre i dag på et lille tidspunkt, for lige at give de der moderne traktor lidt baghjul. Læg mærke til, at den er også vendt tynden foran af hensyn til vægtfordelingen. Grunden til, at de kører lidt forsinket ned ad bakken, det er, at der faktisk på de helt gamle dammaskiner ikke er nogen bremser. Hvis man skal bremse ned ad bakken, så giver man moddamp ind i maskinen. I stedet for der, hvor der skal være en udstødning, så sætter man simpelthen damp ind, og så bremser det hele maskinen. Så er der en fyldt fotografierbrænderne frem. Det er Graham selv, der kører den. Det er manden, der ejer alle maskiner, vi har
vores museet i England. En stor flot ting. Bagved kommer noget af det sidste bygget, 1934, nummer 1. Og så var den lampe her forbi. Ikke flere showmans, men lige nu. Nummer 1 er endda så stor, så man har bygget en ekstra dynamo foran. Så den er her. Jeg tror, det er omkring 150 om der er spot. Det er en cirka. Bagpå har nummer 1 en kran, som vil trækkes, når man kommer ved videoen fra. Så kan man rejse cirkustilpladser og andet brugbande arbejde, inden at forestillingen kan gå i gang. Læg også mærke til, at man bare ikke skal slæve, så man ikke skal have en. Der er ikke mange mistlyde. Dampmaskine skal ikke forbrænde noget som helst andet kul. Det skal ikke lave eksplosioner i motoren. Og for guds skyld, det er aldrig en dampmotor. Det er altid en maskine, hvis ikke man vil fornærme de kære ejere.